Og vi sidder og kigger lidt på nogle af Mettes forskellige ting her inden fotoshootet. Hvad er det, du har der, Mette? Min hat. Leopardhat. Leopardhatten. Leopardbrede. Min benlæg. Den. Så har vi zebraen. Udover leoparden. Det kunne være et bud på en forside. Mixdyr. Og det er so last season. Det nye er guld. Så er der den her røde badehat. Hvad kunne du tænke dig at bruge sig med den? Men altså, det er fordi, jeg tænkte den lidt som styrthjelm i forhold til at køre på veloen, men jeg har også lidt hår. Så det ved jeg ikke rigtigt. Altså, det var bare sjovt, synes jeg. Ja. Og hvid pelshat er også en mulighed.